Kun med en hånd. Prøv nu bare at vende hånden. Og så vend den. Jeg gider ikke. Altså, du kan godt lade være. Vend Kun hånden. med en hånd. Det er kærlighed på højt op. Og der var en 6, så bliver det. Prøv at slå, hvordan du normalt slår så. Ja. Nej, hvordan du normalt slår. Det er sådan der. Nej, det spiller sådan der. Nej. Du kan pleje at vi slår normalt. Ja, den der. Ja. Det er så heller ikke normalt. Jeg kan kun med det. Nej, det kan du så ikke. Nå. Prøv nu. Nej, Tag den, og så kom nej, jeg skal ikke ud for det der. Nu er det langsom gengivelse. Du har den her. Så drejer du hånden og lader den trille ned på bordet. Drej hånden og lad den trille ned på bordet. Du er til pigerne, skat. De løber også. Drej hånden.